Hvorfor får I is? Fordi vi var bedre end dig til at spille minigolf. Nå, hvor meget tabte var du? Hvor meget tabte jeg med? Det ved jeg ikke. Hvor meget? Okay. Du fik sidste plads. Sidste plads 20 point. med 20 point. Kan det nu også passe? Ja. Hvad kostede isene? 3 euro stykke. Okay. Har I været ude at svømme i dag? Har I fundet noget? Ja. Muslingeskager. Og fisk. Og fisk også. Wow. Is er faktisk helt vildt dyrt. Nej, ikke så fedt om mig, Lars. Der har vi mor. Får I også is? Ja. Hvorfor får I is? Fordi vi vandt over dig, Lars. Damn. Har du også været ude at svømme, Poul? Jeg er både ude at svømme. Men jeg spillede også mod dig. Okay. Jeg synes, det var flot, at du kunne knække en stang. Hvad plads kom du på? Der fik vi standpladsen. Er du glad for isen? Nej, det var okay nok. Okay. Men det var et hårdt felt, jeg var op mod, så... Hvad siger Gustav? Han kom, han tabte til den bedste spiller. Og hvem var det var? Det var mig. Okay. Hvem var Jeg den? fik så tredjepladsen. Ej, hvor flot. Det var med 10 point over bare. Ej, det var flot.